Múlt! Giro? Ja. Maar wel? Caroline. Ja. Hi. Oh. Ja. Åh, hvor er de søde. Det er bare det sødeste, det er der. Det er forår. Jeg tror, det er forår. Det er cool. Det er bare op og ned af hver sit træ. Skal jeg bare kalde mig? Ej, jeg skal ikke genere dem. Det er de deres parringslej. Hey, det er forbudt. Siger du? Og bliver det ikke forbudt ved lov?
godt lide. Ja, kan vi godt. Er Torben med?
Er I med? Shh.